Hvor rykker det hen? Jeg tænker vel over vejen derovre. Det går over i containeren der? Ja. Yeah. Er du klar? Ja. Ja, kom. Så frit ud. 3 ind i den her. Næste container. Våbenhit tæller også. Han er ligeglad. Der er som sagt 3 derinde. Ja. Der er også en over i højre container. Der er en, der tæller lige over der. Ja, det har vi meget færdigt. Nå, det ham du fik før? Ja. Nå, fedt. Jeg rykker over til næste her på højre. Godt skud. Hallo. Long time no see. Ja. Kan jeg ikke lige bede dig om at tage et lysskilt? Simon! Hvad så? Sæt dig på. Hey. Se, der er en, der er og så er der en, der bare sætter på det. Hvor spawner du henne? I don't know. Noget med blå. Eller rød, undskyld. Hvis jeg tæller dig, vil du så ikke løbe dernede sted af? Det kan jeg sagtens. 1, 2, 3, 4, 5, Sam Penge skyder mig i ryggen. 7, 8, 9, 10. Det gjorde han ikke. En, 2, 3, 4, 5. Ja, godt spil. Femten, stop! Stop, det er 15. En minus en. 2, 3, 4, 5, Godt nok. 6, 7, 8, 9, 10. Har du ekstra max? Trækker. 1, 2, 3, Nå for helvede. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inde i shoppen. Ja. Nå, du har talt mig ud. Du har talt mig ud. Så er jeg på TV'en i stedet for. Jeg er død. Jeg har min max, hvis det er. De burde virke, tror jeg. Ja, det jeg glemmer. Sorry, jeg nåede ikke at registrere det. Lige bagerst i døren. Kan du dække den? Gå foran mig og dække den. Så. Sorry. Der er en inde i den beige. Og en base. Ja. Står en død inde i den røde. Ja. Inde i beige er der en skals. Hvor står han på den anden side? Op i Dannebro, Simon, Dannebro. Dannebro. En nede, altså en nede. Ja. Han vil gå ind. Det er tigermængde. Uffe blev død skudt et eller andet sted fra. Var det på den anden side, nu? Hvad fanden foregår der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jeg tror, det er ude i skoven derude. Uffe døde, da han krydsede. Nok for Dannebro.
tænker ikke, man kan rykke over, hvis de står og holder den. Jeg har dem her. De er farlige. Jamen, du har ikke en bredere vinkel. Nå, jeg så det. De er lidt højere derinde. Prøv så. Jeg er med dig. Jeg tager dig lidt til Jeg går højre. 1, ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. De løb højere om i legepladsen. Ja. Jeg prøver at løbe hen. Ja, bare gå over til... Jeg går lige frem. Nej, gå over til Philip. Cecilie er stadig inde i... Ja, der var 2-3, der rykker legeplads, ikke? Ja, Cecilie er stadig inde. Nå, okay, Dannebro. Ja. Færdig. Pas på for den blå. Uffe! Kan du dække mod Dannebro? Jeg har låst ned for Dannebro af! Ja! Okay! Der er en i Dannebro! Cecilia er inde i Dannebro, lige rundt om hjørnet! Flemming er på Dannebro! Ja, lige derinde. Venstre! Rykker legeplads. Boys, Pingo og company er i Sikkeline. Sikkeline. Næste container. Lyseblå. Lyseblå over vejen. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hvad skyder vi? Er det indenfra nu? Nå, der står en i døren. En død i døren. Så han går ind i. Ja. Ja, der er mange her, boys. Godt godt. Godt, mand. Det er okay. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Godt. Jeg finder den her frem igen. I know. Godt forsøgt.